De fleste tror sikkert, at hverdagen som medarbejder på TV2 er kedelig, rutinepræget og alt for seriøs. Men virkeligheden er en anden. Hvem synes du, der er sjovest på TV2? Det synes jeg, Per Christiansen er. Altså, jeg er sådan noget lavkagesjov. Jeg er ikke sjov. Altså, jeg siger ikke sjove ting og sådan noget på den måde. Det er jo nok enten Per Christiansen. Han er nok den sjoveste. Per Karl. Jamen, det er jo Per Christiansen. Det er Per Christiansen. Per Christiansen. Det må jo nok være Per Christiansen. Det er Per Christiansen, det er der ingen tvivl om. Han er simpelthen, han har ikke været i puberteten endnu, tror jeg, selvom han ser sådan ud. Så opfandt jeg Else Mortensen. Og Else Mortensen, hun er rengøringsdame her på TV2. Og så tog jeg altid telefonen og sagde, det er Else Mortensen. Nej, der er ikke nogen journalister til stede i øjeblikket. De er ude og arbejde alle sammen. Når jeg så kommer gående ind i rummet, så kaster han sig ned. Kan du følge mig med kameraet? Hver eneste gang Jes og Per mødes, sætter de sig ned på gulvet og hilser på hinanden. Det er det, Jes prøver at demonstrere her. Så skete det så. Det frygtelige. Det begyndte at klø. For det, jeg havde rullet mig ind i, var sådan noget fint glasuld, man hænger på vægge. Og det kløede overalt på mig, ikke? Og det blev helt rød over det hele, og jeg skulle læse nyheder op også. Så kan Per også finde på, at en gang der fandt han sådan noget, man afstriber med, når der er vejarbejde, sådan noget tape, sådan noget plastik i rødt og hvidt stribet. Så går han og afmærker hele sit område inde i hjørnet, hvor han sidder. Så lukker han det af og siger, bliv væk, Per Christiansen arbejder på nogle skilte, han sætter på. Og så hvis jeg kan se min snit til det, selvom der er nogen, der lige har lavet kaffe, så hælder jeg lige nogle flere bønner i. Så. Ja. Den hedder Kajs Mokka, og den er forbudt for børn. Så manden er sindssyg simpelthen. Indslaget præsenteres i samarbejde med TV2. Søren Søger Didriksen. Jeg kan ikke se åndssvagt ud. Katrine Hyldig. Sofie Emberg Willumsen. Simone Dyrby Køen. Camilla Løvbok.